Hey, det er Jonas her, og jeg vil lave min nye Let's Play. Jeg er Hikke. Stinker fucking meget. Okay, hvad skal vi kalde den? Slot. Fordi i den her serie vil jeg prøve at lave et lille fort, men jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte det slot. Og som I kan høre her, Hikke. Det er rigtig nederen. Please, jeg får et godt spawn. Bare ikke et snibberjorden. Bare ikke et snibberjorden. Bare, nu kigger jeg igen. Kom nu. Kom nu. Sådan der. Det er fucking løgn. Det her er så skide løgn. Og der er hunde. Og jeg har ikke nogen kødben. Fuck det her. Fuck det hele. Jeg laver helt seriøst en bane. Fuck det her. Fuck dig, din lille lortehund. Hvad har jeg gjort dig? Ikke et skid. Dræbte jeg den? Nej, det gør jeg ikke. What the fuck? Kan I se? Kan I se, hvorfor jeg vil have en ny computer? Like a boss. Løb. På nu. Gården. Der er flere hunde i nærheden. Nu lægger det. Okay, kom her, din anden hund. Jeg hader også dig. Kom her, fordi jeg ikke har nogen fucking bones. Nej. Jeg dræbte en hund foran jer. Ser det! Djævlehund. Okay. Nu har jeg faktisk fået wool. Nu gider jeg ikke dø. Hey, ulv. Jeg ved, det har været lidt en hård start, men jeg synes, vi kunne snakke om det. Det synes jeg var en god idé. Prøv at se. Jeg kan bare ikke arbejde med det her. Det kan jeg godt nok ikke. Jeg skal ændre mine settings. Dø! Nu bliver den sort. Er hun ikke normalt med? Nå! Nu ryster stadigvæk. Det er ikke ned i vandet, synd for den. I dækning. Hey, jeg har faktisk ret godt spawn. Jeg kunne bygge et hus her. Synd. What the shit, det er et stort træ. Jeg tror ikke, jeg vidste ikke, man kunne få sådan et stort træ. Og en af dagene så en video, at du kan, hvis der er lyn, der slår ned i en creeper, bliver den blå. Jeg ved ikke, om det var fake, men det så pretty blæret under at higge igen. Flere ulve. De er friske, men nej. Jeg har sådan en lortelækket computer. Og jeg kunne lige prøve at ændre settingsene nu. Jeg tror lige hurtigt, at det her på pause. Nu tror jeg, det virker igen. Det var da en lille smule bedre. En lille smule. Det er løgn. Jeg vil bare så godt have et godt spawn. Jeg har lyst til at lave en ny verden, men man ved aldrig, hvad man finder. Og det vil være nederen. Skriv i kommentar fra 1 til 10, hvor nederen det må være at lige på kamera. Så lave en verden. Og så lige pludselig vil jeg ikke have den. Det vil være pretty nederen. Og så I skulle sidde og se på mig lave verdener. Fra 1 til 10. Fra 1 til 10. Husk det. Jeg har bare finde sådan en, de der steder der, hvor der var næsten helt flat, og så er der, hvad er det hedder? Nu har jeg glemt det. Tænk. Jeg kunne også gå en bane, hvor jeg har lavet en lille shelter, men det ville have været mega nederen. Fuck, jeg kommer langt væk, så hvis jeg dør eller mister min seng, så er det helt ude. Så mister vi vores hus, for jeg kan ikke huske vejen herfra. Kan I se, hvor meget jeg lider med det her? Fuck, jeg vil godt have en ny computer. Der er sikkert et år til at have råd, så det stinker. Nu skal jeg have en fed computer.
Med alt muligt godt shit. Og slipper for det her. For det her. Shit, jeg har allerede filmet 5 minutter, vi har ikke fundet en skid. Er det ikke det der er inde i en jungle? Wow, græsset er grønt. Man siger, græsset er grønt op på den anden side, så er det jo ret. Okay, jeg er i junglebiomen igen. Jeg hader junglebiomen. Okay, jeg kan faktisk godt lide junglebiomen. Det er bare, når man har sådan en lortecomputer som mig, så stinker det. Normalt kører den sådan flydende, når den er på Tiny og Short, men det er fordi, at jeg kører med optagelsesprogram. Og hvis I undrer jer over, hvad jeg bruger, så er det Camtasia Studio. Det første er en bedre computer, så en bedre mikrofon. Og så vil jeg have Razer Bungee. Mouse Bungee. Det er sådan en, du sætter på enden. Eller sådan på musen. Ikke sådan på musen, men på ledningen, sådan at den er meget let at bruge. Jeg synes, jeg begynder at komme flotte steder hen, men det sted, hvor jeg skal starte min serie. Det skal være perfekt. Simpelthen perfekt. Jonas. Du er bare så perfekt. Jeg ved det. Jonas. Please. I tænker sikkert lige nu. Jonas, hvorfor er du sådan nede af en computer? Sorry for alle jer, der godt vil have. Jeg vil godt have kvalitetsvideoer, men det er bare... Det er bare ikke mig. Men bare vent. Så hvis I holder subscribet, hvis I nu starter her, og så når I kigger lige pludselig om et år igen, så kan I lige pludselig se, wow Jonas, nu kører det flydende. Før var det noget lort. Jeg ved det. Fuck man. Fuck det her. Nej. Jeg går ned og begår suicide. Virkelig. Alle de lyde, der kunne komme slet den. Så kørte den fint. Jeg tror, jeg går til ned til, eller hen. Jeg går hen i en anden verden, som egentlig har spil på. Jeg ved ikke. Jeg tror, jeg gør det. Hvad synes I? Skriv en kommentar på den her video. Ja, nu er der 2 forskellige ting, I kan svare på. Men altså, what the fuck? Er det okay, hvis jeg starter på en bane, som jeg allerede har spillet en lille bitte smule på? Jeg har kun lige lavet en lille bitte shelter. Så altså... Bare fordi det her det er virkelig nederen. Og det lækker. Den her verden kan min computer ikke tage. Jeg har tjekket andre verden, der kan den godt. Fuck, det er fristende, man. Holy shit. Nå ja, og hvis I undrer jer, hvilken skin jeg har på, så kan I lige se. Jeg har mit macho skin på, fordi jeg er macho. Jeg havde faktisk planer om at have et specielt skin på for den her video. Eller til den her serie. Jeg tror, altså, I kan se på, jeg har nogle lange ører ved siden. Fordi jeg er en elver. Og altså... Ja, I ved. Det er lidt mærkeligt at gå rundt i en smuk king ude i naturen. Det er det faktisk. Det må jeg lave efter den her video. Hvad? Hey! Det er dig. Det må være sådan en røvhul. Undskyld. For jeg er der ikke klar, når jeg banner. Så. Røvhul! Jeg har ikke noget våben. Det er jo nok dumt at skydeslå sådan her. Okay, please. Du skal ikke udlægge den her serie, vel? Please, jeg prøver at lave en ting her. Nej! Like boss! Ja, der er sådan en mega god sang, jeg fandt for noget tid siden. Som er sådan en Minecraft parodi på Like a Boss. Sådan en sang Lonely Island har lavet.
hvor man så siger like a block. Altså, som en blok, fordi det her det er blokke, og så en del Lasse hang der. Punch a tree like a boss. Eller like a block. Du siger forkert. Ja, men husk, jeg tror jeg vil stoppe den her video nu, fordi jeg har en nederen hikke. Så hvis... Fortæl mig. Er det okay, hvis jeg går ind på en verden, jeg allerede har spillet en lille bitte smule på? Hvad synes du får? Hvad synes du? Fint. Fordi det her, det er simpelthen for meget. Altså, jeg vil godt have, at min video skal være i god kvalitet. Så, hvad synes I? Skriv det i kommentarerne. Vi ses. Håber I kunne lide serien og alt det der lort. Vi ses. Hey. Wow, hvad er der vejen? Hey, hvad er der vejen med mit program? 2 sekunder. What the fuck? Okay, der er helt seriøst noget i vejen med mit filmprogram lige nu. Det skal jeg tjekke ordnet. Så virker det nu? Nej. Virker det nu? Vi ses, håber jeg. Vi ses.